finde den perfekte niche til en podcast er en rejse, der kræver både selvreflektion og strategisk analyse. Det handler om at identificere det særlige skæringspunkt mellem din passion, din ekspertise og markedets behov. Lad os dykke ned i de væsentlige elementer, der kan guide dig gennem processen. Først og fremmest så handler det om at identificere dine kernekompetencer og passioner. Det er afgørende at vælge et emne, du kan tale om i timevis, uden at miste gejsten. Tænk over, hvilke samtaler, der får dig til at lyse op, eller hvilke emner, der får dig til at glemme tid og sted. Det kunne være alt fra tech-startups til hjemmebagning. Det vigtige er, at det resonerer med dig personligt og kan understøttes af din erfaring eller ekspertise. For at konkretisere denne proces, kan du stille dig selv nogle kernespørgsmål. Hvilke emner vender du naturligt tilbage til i samtaler? Har du særlige erfaringer eller ekspertise, andre kunne drage nytte af? Findes der specifikke områder, hvor du har unik adgang til information eller interessante personer? Din evne til at producere vedvarende kvalitetsindhold afhænger af, hvor dybt din interesse og viden går. Når du har identificeret dine interesseområder, er næste skridt at definere din målgruppe præcist. Tag eksempelvis en podcast om tech-startups i Aarhus. Her er målgruppen klart defineret som unge iværksættere og investorer i området. Du skal kende din målgruppes aldersgruppe, geografiske placering, primære interesser og udfordringer, samt deres medievaner og foretrukne platforme. Jo mere præcist du kan definere din målgruppe, desto lettere bliver det at skabe indhold, der resonerer med dem. En grundig konkurrentanalyse er også essentiel. Du skal undersøge eksisterende podcasts inden for din potentielle niche på platforme som Apple Podcasts og Spotify. Noter dig, hvad de populære podcasts gør særligt godt, hvilke områder der er underbelyst eller kunne dækkes bedre, om hvor du kan tilføje noget unikt til markedet. Hvis du for eksempel opdager, at de fleste podcasts om ledelse fokuserer på store virksomheder, kunne du måske skabe værdi ved at fokusere specifikt på ledelse i mindre virksomheder eller startups. For at vurdere efterspørgslen i din niche kan du bruge værktøjer som Google Trends. Dette giver dig indblik i, hvor mange der søger efter information om dit emne, og om interessen er stigende eller faldende. En ideel niche balancerer mellem tilstrækkelig interesse og overkommelig konkurrence. Det er ofte bedre at være en stor fisk i en lille dam end omvendt. Testfasen er kritisk for at validere din niche. Start med at producere 2-3 pilotepisoder og del dem med en udvalgt gruppe af potentielle lyttere. Fokuser på kvaliteten af indholdet, engagement fra lytterne, feedback på format og struktur, samt reaktioner på sociale medier. Brug platforme som LinkedIn til at dele dine episoder og observer, hvilken type indhold, der skaber mest engagement. Det er vigtigt at huske, at din første idé måske ikke rammer plet med det samme. Vær åben for at justere og tilpasse din tilgang, baseret på den feedback, du modtager. Mange succesfulde podcasts har udviklet sig betydeligt fra deres oprindelige koncept, baseret på lytternes respons og markedets behov. For at udvikle din niche over tid, bør du regelmæssigt analysere dine lytterdata, eksperimentere med forskellige formater, holde øje med markedstendenser og aktivt søge feedback fra din lytterskare. Brug værktøjer som Spotify for podcasters og Apple Podcast Analytics til at spore din udvikling og forstå, hvilke episoder der performer bedst. En effektiv strategi for udvikling af din niche inkluderer også at eksperimentere med forskellige formater som interviews, soloshows eller paneldiskussioner. Observer nøje, hvilke formater der genererer mest engagement og tilpas din produktion derefter. Hold også øje med sæsonmæssige tendenser og aktuelle begivenheder, der kan påvirke interessen for dit emne. Det er også værd at bemærke, at mange succesfulde podcasts starter bredt og bliver mere nichefokuseret over tid, efterhånden som de finder deres kernepublikum. For eksempel kunne en podcast om moderne ledelse udvikle sig til at fokusere specifikt på moderne ledelse i tech-startups,
hvis det viser sig at være der, hvor interessen og ekspertisen ligger. En succesfuld podcast-niche er ofte resultatet af en kombination af autentisk interesse og ekspertise, klar målgruppedefinition, grundig markedsanalyse samt kontinuerlig udvikling og tilpasning. Det handler om at finde den rette balance mellem det, du er passioneret omkring, det markedet efterspørger, og det, du kan levere på højt niveau. Husk, at det at finde den rette niche er en iterativ proces. Det handler om at være tålmodig, lydhør over for feedback og villig til at justere kursen undervejs. Med den rette kombination af passion, målgruppeforståelse og strategisk tilgang, kan du udvikle en podcast, der ikke bare overlever, men trives i det konkurrenceprægede podcastlandskab. Succes kommer sjældent over natten, men gennem konstant forbedring og tilpasning, baseret på data og lytterfeedback.